Nå, godmorgen. Der er sgu sket det, der slet ikke måtte ske. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det på mig, udover mit helt baskede hår. Det er jeg sgu ked af. Jeps, vi har sgu fået corona. Det er godt nok irriterende. I forhold til, at når I ser det her, så i morgen, der skal vi så... Eller der skulle vi have været i Kolding Storcenter. For ligesom at lave vores sidste dag på vores tur. Det kan vi jo så ikke nu, lige nu. Så jeg håber lidt på, at det kan blive rykket. Men... Det kan man jo ikke selv bestemme, jo. Nu får vi at se. Kæft for det irriterende. Ja, Amanda hun er også ramt, som I kan høre. Der er cirka en uge til jul. Heldigvis, så har vi læst på nettet, at hvis man skal isolere sig i 4 dage, og hvis symptomerne sådan er væk, så må man bryde situationen. Okay, som jeg så kan forstå på det, så er det måske 5 dage i stedet for. Så det vil sige, at hvis vi bliver hurtigt raske, så kan vi stadig godt nå jul. Det håber vi sindssygt meget på. Ellers er det fandme godt nok nederen, mand. Det er helt vildt. Så forstår jeg bedre, hvorfor man har haft det sådan lidt underligt og sådan lidt nedtur på de sidste par dage. Men vi har overhovedet ikke tænkt, det var det. I dag der vågnede vi bare 5:00 og havde det sindssygt ringe. Jeg kunne slet ikke rigtig mærke det i går, fordi at vi bare begge to var sådan vågnet med sådan lidt kriller i halsen. Men fordi vi begge to havde det på samme tid, så følte vi lidt mere, at det var sådan fordi, at ja, det er vinter. Plus at vi sådan... Nogle gange godt kan finde på at sove med åben mund, så man får sådan en helt kras hals. Så det er lidt så, vi troede var sket. Det er fandme typisk, mand. Seriøst, i dag har bare været den mest rip dag nogensinde. Altså, vi har ikke lavet en skid af manden og mig, andet når ligger og sove og på se. Altså, det her det er genspejlet for lyset udenfor. Det ser så sindssygt ud. Det her det har simpelthen været vores lille station hele dagen. Og her rykker vi nok ind i aften. I hvert fald nogen, der har hygget sig lidt her, kan man se. Det er sådan, det er sgu ikke blevet spist, men det der, det er det. Det er virkelig godt nok en krasse dag. Det er godt nok rip at have corona, det har fuldstændig glemt, hvordan det lige var. Men nu må vi bare se, om det hele det går, som det skal gøre, og vi kan holde jul stadigvæk. Så tror jeg lige at tage ned og prøve at tage en chilikugle, for det mangler jeg stadig, vi gør det i dag. Lige meget hvad, så æder jeg altså kun én. Eller spiser, undskyld mig. Jeg spiser kun én. Jeg synes simpelthen, det er for rykket og æder to lige nu. Spis 2, sorry. Til gengæld så ved vi, at vores event er blevet heldigvis rykket. Det er fandme nice. Så det er den 8. januar i stedet for. Og det er mega fedt, fordi at vi har virkelig glædet os til det. Så det er sygt ærgerligt, at vi lige pludselig bliver nødt til at aflyse det. Men altså, det er det, der giver bedst mening i forhold til, at så kommer vi smitter alle sammen. Det er måske ikke lige helt i orden. Rip! På med noget lys. Så prøver vi lige at tage den her. Så vi kan se, knubbordet er væk. Det var det, der var der. Så nu er der mere plads. Okay, den 16. i dag, er det ikke det? Det kan jeg sgu pille huske. Ui, drops. De er jo lidt sådan... De er jo forrødere nok. Drops nemme springer jeg simpelthen over. Jeg synes simpelthen, det er federe at spise de der chili-kugler der. Så de her, de frødere, det ved vi allerede til at starte. Eller i forhånd, jeg er helt ristet, okay? Nu har jeg været i bad. Det var virkelig rart. Det gjorde virkelig meget sådan... Jeg ved ikke. Det gjorde bare meget. Noget, der sikkert også kommer til at gøre meget, det er det herinde. Prøv at se. Jeg har fandme... Det her det er sådan nogle rester for noget... Et eller andet takeaway for... Et par dage siden. Men må det ikke, man lige kan varme det op, og så lige frode det. Fordi vi har fandme ikke spist særlig meget i dag. Vi har ikke haft særlig meget appetit. Jeg tror, vi piker lidt på sygdommen lige nu, så jeg ved ikke helt om... I kan huske, hvis der er nogen af jer, der har prøvet det selvfølgelig. Men det er som om... Eller det er selvfølgelig også forskelligt for folk, men der var en dag for mig dengang. Det er lidt svært ved at trække vejret. Jeg bliver lidt forpustet, når jeg snakker. Der var cirka en dag, hvor jeg bare havde det mega skidt, og så begyndte det sådan at falde ned dagen efter. Jeg tror, vi piker i dag. Jeg håber lidt, at vi har peaked, men det giver ikke nogen mening. Jeg tror, vi peaker lige nu. Det er lidt dårligt. Eller det er fint, at måske hurtigt overstået. Men ja, jeg er sygt sulten. Glæder mig så meget til at spise det her. Altså, man kan sige, det er jo ikke lige fordi, det er verdens sundeste, men det lå alligevel i fryseren. Eller i køleren. Jeg skulle lige tage ud med hænderne bare. Det kan jeg sgu da ikke. Shit, jeg har det rest i. Hvad laver jeg lige nu? Jeg skal sgu da have det til. Jeg ved ikke. Jeg prøver bare at hælde det her ned i. Det var rigtig smart, Christian. Virkelig flot lavet. Vi kan godt lide crispy fritter. De ligger over det hele her, og det er derfor, jeg lige sådan samler det der. Og så skulle vi stadigvæk gerne have en lille smule dyppelse her. Som jeg selvfølgelig skal have med ud. Tilda har spurgt Amanda, om hun stadigvæk har den her. Så ja, det har hun. Seriøst, vi er helt done, Amanda og jeg. Vi er, altså det... Det den her, den kom virkelig bare som en komet lige i hovedet. Den her skide random. Ej, vi har glemt 15'eren endda. Hvad dag er det? Den 16. i dag. Er det? Ja, vi føler også, at min brain er lidt melted. Nå, vi tager i hvert fald 15'eren her. Det var i går. Hey, smuk. Det kommer du til at op. Jeg kan allerede se, hvad 19'eren er. Nå, jeg prøver at gemme den så godt som muligt for jer. Selvom det kan man ikke. Den falder bare ned i hullet her. Men, smuk. Det kan jeg godt lide. Den kan du rigtig godt lide. Og hvad siger du? Det var også sådan, at i går, der havde Amanda det sådan lidt underligt. Men da vi tænkte ikke så meget over det, fordi at siden at du har været gravid sådan, og vi har mistet barnet, så har du stadigvæk været sådan syg. Altså sådan haft det, som om du havde været syg sådan hele tiden. Så vi ikke tænkt så meget over det, indtil at vi lige pludselig bare vågnede begge 2 dage. Det var helt krøl. Nu tager vi 16. Det er den for i dag. Okay.
Jeg er bange for, at jeg kommer til at afsløre 20'eren og havsand. Fuck, det er en kedelig kalender. Gaven, den har jeg glædet mig lidt til i dag, men jeg har simpelthen ikke engang kunne magt at åbne en gave. Så ved man simpelthen, at man har det skøjet. Vi skal lige prøve at lave noget sjovt her. Hvad tror I, det er i morgen? Hvis I ser, den her er lidt blød i det, hvad tror I? Skriv ned i comments. Hvad er det? Er det sådan en... Ah, se smuk. Bulldog. Det er en original moisturizer for skincare. Look at the little doggo over there. Det kan jeg nemlig godt bruge. Min læberne er helt tørre, mand. Og en helt anden ting, der er lige skriv lidt ned i comments, hvad jeg kan lave i morgen, hvis man er mega syg. Sådan, har I nogle gode idéer? Fordi at jeg kan slet ikke tænke ordentligt. I dag... I dag der kører vi bare sådan en simpel pasta. Det er bare en klassiker, det her. Og den er syg nem at lave. Så ja, det er aftensmaden i dag. Okay, velkommen til. Jeg sidder lige herinde ved Amanda og min computer. Og ja, vi har sgu ikke lavet en skid i dag. Vi er totalt done. Altså sådan, vi er totalt færdige. Og det er lidt bekymrer mig det. Og nu føler jeg, at der er rimelig lang tid til jul. I forhold til, at man skal daily vlog. Men jeg prøver lige at gøre, hvad jeg kan. Fordi at jeg er altså rimelig syg. Ja, ikke særlig rart. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har prøvet corona. Men det er ikke særlig sjovt. Der er nogen, der er ramt mega hårdt af det. Og så er der nogen, der sådan tager det stille og roligt med det. Men herhjemme der er vi sgu godt ramt. Men jeg tænker simpelthen, at jeg lige vil prøve at sidde her og så lige snakke lidt med jer, fordi at så kan jeg det mindste lave et eller andet, nu når jeg ikke rigtig kan komme udenfor. Og det er jo lidt hyggeligt at ligesom, ja, snakke med alle sammen. I må meget gerne skrive en kommentar hernede med omkring et eller andet, fordi så kan det være, at jeg måske tager jeres kommentar med i næste video. Men hvorfor køber I ikke orange billetter? Det er nærmest halv pris. Og ja, det plejer vi faktisk også at gøre, og du refererer til videoen, hvor vi har taget til København 2 gange nu, og så viser jeg 3 fingre. Men det er simpelthen fordi, at vores app, den ikke har virket på noget tidspunkt. Altså, sådan, vi kan slet ikke få den til at virke. Og jeg ved ikke, om det er fordi, det er travlt i juletiden, eller hvad det er, men det virker bare ikke for os lige pt. Bare lige så du ved det, så du inspirerede mig til at være med at drikke sodavand, efter du ikke drak i 1 år. PS, til nytår har jeg ikke drukket sodavand i 2 år. Og sindssygt, hvis det er været en af dine mål, jamen så kæmpe tillykke med det. Det er virkelig vildt, hvad man sådan kan udrette nogle gange, hvis man virkelig bare sådan sætter sig for det. Tillykke med det, det er mega nice. En syg lækker kombi er at tage Frank's Red Hot Sauce og blande med smeltet smør, altså 50 ml flydende smør og 50 ml hot sauce. Og så bruge det til kylling, det er vildt. Sygt. Det kan være, at man skulle prøve det en af dagene, fordi at, det kan være, at det lige kan løsne op i min hals lidt. Vil du få Amanda til at dele opskriften på bollerne i en af dine kommende videoer? Amanda, hun er ret god til at lave mad, hun er ret god til at bage også, men jeg er ret sikker på, at det egentlig bare var sådan, eller bare sådan en af de der færdigpakket nogen. Og de fungerer sgu også fint, og jeg synes, de smager rigtig godt. Og det er ikke, fordi vi sådan gør det så tit, vi spiser næsten aldrig boller faktisk. Det er fedt lige at få det på sin fødselsdag igen. Det er sgu lækkert nok. Hvorfor ikke gøre det sådan ting, at du bare vlogger en fast dag om ugen et helt år? Du har jo vist, at du godt kan daily vlogge, og det er også en god idé, men så er det ikke helt daily vlog, jo. Jeg skal fandme ikke daily vlog. Det kan jeg godt mærke, at det er rimelig sindssygt hårdt. Og respekt til alle dem, der har gjort det i mega mange år. Altså sådan, jeg synes virkelig, det er vildt klaret. Så skal du jo seriøst bare filme alt, og det er jeg sgu ikke så vildt med. Jeg synes, det er sjovt nok lige at gøre en måned, og så er det bare det. Men det kunne godt være, at man bare skulle have sådan en eller anden dag i ugen, hvor man bare sådan, eller måske hvor der kommer én vlog om ugen mindst. Så kan jeg også bruge lidt mere tid på at redigere dem. Fordi det går meget hurtigt med de her vlogs. Altså det er sådan, ja, det er meget anderledes end mine andre vlogs, men det skal jo en ud hver dag, og det er sgu meget hyggeligt sådan her. Når du filmer, bruger du så kameraets automatiske indstilling, eller benytter du manuel mode og tilpasser noget? Jeg bruger faktisk det, der hedder shutter speed priority. Rigtig fancy, men det er, at du sætter shutter speeden, og så alt andet, det er manuel, eller hvad hedder det, automatisk. Men når jeg sidder for eksempel og gør sådan noget her, lige nu der optager jeg ikke med mit kamera, men når jeg for eksempel gør, så bruger jeg fuld manuel altid. Hej Christian, passer det, at I ikke kommer ud i Kolding Storcenter på søndag, og at det er aflyst? Det er, altså i princippet er det aflyst, men vi har rykket datoen, så det bliver den 8. januar, som jeg også nævnte tidligere i bloggen i dag. Jeg er ret sikker på, at jeg gjorde. Altså, når I ser den her video, så er det i morgen, vi skulle holde meetup, så jeg er virkelig, virkelig, virkelig ærgerlig over, at vi ikke kunne komme afsted, men det er nok ikke så smart, fordi Amanda og mig, vi har sgu Rona, så vi kan sgu ikke rigtig gøre noget. Det er sgu lidt ærgerligt, men det er sådan, det er nogle gange. Og det var egentlig bare sådan nærmest det kommentar. Jeg er godt nok, altså, træt. Vi er helt done, som sagt. Jeg tror, at det eneste, jeg har sagt i den her vlog i dag, det er, at jeg var done sammen med Amanda, og at vi er done. Ej, ikke lige sådan done, men vi er i hvert fald smadret, okay? Men ja, jeg håber i hvert fald, at I nød den her video, og så hvis I har sådan nogle idéer til, hvad jeg sådan kan lave, som ikke kræver sygt meget energi, så må I meget gerne igen skrive det ned i kommentarfeltet. Så håber jeg, at I får en lidt bedre jul end mig lige nu. Det her er bare nok det værste, der kunne ske lige pt. I forhold til jul og alt muligt. Ej, det er jo nok ikke lige det aller værste, men... I hvert fald rimelig rip det her, det er sket. Jeg håber i hvert fald, at I har en fortsat god dag, eller har haft en god dag, det må man på, når I ser det, og hvornår den her video kommer op. Men ja, vi ses alle sammen, og tak fordi I følger med. Det er virkelig, virkelig, virkelig fedt af jer. Og meget sødt. Vi ses. Pat. Godt nok længe, som jeg har sagt det faktisk. Så får jeg lige en pat med jer. Pat.